og hvor man tænker, fuck du Ebola, det kommer du til at dø af, lille skat. Ebola er en helt forfærdelig sygdom. Ebola er jo en sygdom, som går ind og ødelægger folks organer. Det, man dør af, hvis man får Ebola, det er, at man bløder ud af øjne, næse, mund, ører, anus, skridtet, alle åbninger, og man kan ikke stoppe det. For man får Ebola, til det kommer udbrud, der går der 21 dage. Og det smitter voldsomt ved fysisk kontakt og en forfærdelig sygdom. Hvis jeg husker rigtigt, så er det over 90%, som dør af Ebola. Jeg var i Sierra Leone for år tilbage for at hjælpe med at bygge nogle lejre op til sundhedspersonale, som skal håndtere de her meget, meget syge mennesker. Og det er meget syge mennesker. Jeg tror også ikke, man kan forestille sig en sygdom, som er så grim som Ebola. Altså, det ser fysisk grimt ud, og der er næsten ikke noget, man kan gøre. Der skal man altså huske at sætte sig rigtig godt ind i sådan en sygdom, inden man tager afsted. Men igen, vi har ikke lang tids varsel, når vi gør det. Så det er noget med at virkelig læse op på sagerne, lige inden man tager afsted, og igen være en del af en organisation, hvor vi bakker hinanden op og deler ud af vores viden og søger viden, sådan så vi er godt forberedt, når vi kommer afsted. I Sierra Leone fik vi opbygget en camp, hvor læger og sygeplejersker, som skulle arbejde helt tæt på patienterne, hvor vi kunne servicere dem. Men det betyder også, at man skal tage sådan nogle risici alvorligt. For bliver man syg af Ebola, så kan det virkelig smitte, hvis man er meget uheldig. Og dødeligheden er jo omkring de her 90%. Jeg var ikke tæt på mange af de her patienter, men jeg var tæt på mange lægerne. Og desværre var der en sygeplejerske, der på et tidspunkt under de skulle lave et eller andet en af de her Ebola-lejre. Der får hun revet hul på nogle handsker og får revet en rift i fingeren. Og så er fat i sådan et bord, hvor der har ligget en Ebola-patient, altså på et borgerleje, et Ebola-patient, hvor der er løbet i princippet inficeret virus ud, som kan løbe ind. Hun skulle så evakueres hjem derfra. Så sådan ting skal man også forberede. Det, der gør mig det største indtryk, når jeg er sådan et sted som der, det er de her mennesker, jeg ser på, som lider af det her. Og hvor man tænker, fuck du Ebola, det kommer du til at dø af, lille skat. Hende her sygeplejersken havde ikke fået Ebola, hun blev evakueret hjem, og man undersøgte, at hun havde heldigvis ikke fået det. Men at man hele tiden skal være på nåle, altså man går fandme på tåspidserne hele tiden, fordi det her er så sindssygt farligt. Jeg forbereder det ved, at jeg sætter mig rigtig godt ind i, hvad det her er. Altså ringer til nogen, der har forstand på Ebola, laver det, og så er jeg så heldig, at jeg med mit job, laver video om det. Fordi så kan vi forberede andre, der også skal sendes afsted. Simpelthen lave, hvad er Ebola? Hvad er op og ned på alt det her halløj? Altså, hvad er rigtigt? Hvad er forkert? Lille parasit, virus, ting og sager. Og hvad der skal der til for at undgå det? Og det handler rigtigt, og nu siger det lige, det handler rigtig meget om kulturforskel. I Sierra Leone og sikkert også i mange andre afrikanske lande, der er man meget mere fysisk på hinanden. Når en menneske er syg dernede, så krammer man ind. I Danmark, hvis din kone hun sidder og kaster op, og det bløder ud i øjnene og mund og sådan noget, så tænker du ikke lige, du får sgu lige en lille snav. Det er ikke det, du tænker. Men der er en anden kultur, man er meget mere fysisk nærværende, ikke? Og der smitter det. Og fakta er, at med den afstand, vi har nu, der er cirka over en meter mellem os to, selvom jeg skulle have Ebola nu, og jeg skulle nyse eller noget, så kan jeg ikke smitte dig. Afstanden er simpelthen for lang for virus her. Så jeg forbereder mig ved, at jeg sætter mig ind i fakta. Hvad er rigtigt? Hvad er forkert? Og så fortæller jeg det, og så passer jeg jo altid på mig selv. Altså, det tror jeg, at alle os, der er udsendt, vi gør det alt for at passe på os selv. Og så er der desværre nogen, der kommer til at betale en rigtig høj pris, men de har forberedt sig så godt, de kunne, og det gør jeg også. Det er mit job. Jeg er ansat i Beredskabsstyrelsen, og vi har forpligtet os til at tage ud og hjælpe mennesker i nød. Og det er sgu det, jeg er sat i verden for. Og det skal jeg gøre. Og det skal jeg gøre professionelt. Og være professionel også, og være forberedt. Altså være super forberedt. Det er det, der gør professionalismen, ikke?